Ja, her er det Morten Svensson fra Henriksholm Skole. Og jeg skal fortælle lidt om OneNote, og i det her tilfælde skal jeg fortælle lidt om forskellen på online-udgaven og den udgave, der ligger på selve jeres computer. Når I nu har I lært først, at det er en god idé at starte med at åbne OneNote på computeren, for så er man sikker på, at man ligesom har fået lagt det ordentligt på nettet, og at den er delt rigtigt over nettet med folk. Hvis jeg så skal åbne en OneNote, så kan jeg jo lave en ny, som vi så før. Man kan også åbne dem, man allerede har. Hvis man trykker op på Microsoft-ikonet her, så får man alle de forskellige programmer. Hvis jeg så trykker på OneNote, så får jeg her mulighed for at åbne en af mine mange notesbøger. Det er både dem, folk har delt med mig, og dem, der er mine egne. Og nu åbner jeg en, jeg har lavet med min klasse. Og I kan se, at den åbner den i online. Pointen er så her, at jeg har lidt færre muligheder til, hvordan jeg kan sætte ting ind, og hvordan den kan blive flot. Så derfor så kan det være en rigtig god idé at lave den online, men når man arbejder i den, så åbne den på sin computer. Og det gør man simpelthen ved at sige herover åben på skrivebord. Så vil den komme med nogle pop-up vinduer. Nogle gange er det også en advarsel, der kommer, og man er helt sikker på, at man vil åbne. Og man trykker åben. Jeg er logget ind. Hvis man ikke er logget ind, vil man blive bedt om lige at logge ind, inden man får lov at åbne det på sin computer. Nu er jeg på den på computeren. Og det der også er rigtig smart nu, det er, nu er den faktisk gået i gang med at synkronisere det hen på min computer. Så det vil sige, at næste gang, så behøver jeg ikke at gå ind på den her USA OneNote gennem nettet. Nu kan jeg bare åbne mit OneNote-ikon på selve skrivebordet, og så kan jeg komme ind på det samme. Det vil jeg vise lige om et øjeblik. Først vil jeg lige vise, at, og det vender jeg tilbage til en anden video, men her har vi altså den fulde funktion af OneNote med, især i forhold til, at man kan gøre det lidt flottere, og har lidt flere muligheder til, hvordan når man sætter tingene ind. Kan I se, det her ser det en del anderledes ud, end det gjorde før i online-udgaven. Hvis jeg så lige lukker ned her, så nede i bunden har jeg et OneNote-ikon. Det kan I ikke se, for nu går jeg uden for skærmen. Men når jeg så trykker på OneNote på min egen computer, så kan I se her, så har jeg altså mit OneNote, som så, hvis nogen begynder at arbejde på det, vil synkronisere. Så jeg burde altid på min computer have en opdateret udgave af OneNote nu. Så hvis man bare én gang har er gået fra nettet og har åbnet den på sin computer, så burde den synkronisere med computeren.